Jeg hedder Per, og jeg er den ene af de to malere, Mogens står ved siden af her. Jeg vil godt byde jer rigtig hjertelig velkommen til denne her kulturbegivenhed. Vi har fået lov at låne det her fantastiske kulturhus, og det er igennem Dennis, som er den daglige leder herude. Han har været virkelig behjælpelig med det hele. Han var oppe på de høje stiger og hængte de billeder op i gavlene der. Så det var meget service-minded. Vi var meget glade for. Jan, der sidder her, han sidder og passer musikken, og han underholder med lidt baggrundsmusik. Og måske, hvis der kommer en sang, så spiller han til den også. Måske, ja. Faktisk er det anden gang, at Mogens og jeg udstiller herude. Det gjorde det for, jeg tror, 10 år siden. Ja. Omkring 10 år siden, ja. Så vi kommer igen, og så kommer vi måske igen om 10 år. Det glæder vi os til. Billederne på væggene der, de er jo blandet lidt blandt Mogens og jeg, og hvem har malet hvad. Jeg vil sige det på den måde, at de billeder, som ikke er Mogens', det er mine. Og omvendt. Ja. Ellers er det bare at næde. Jørgen Bodilsen, han skal jo byde velkommen, og han har lovet at åbne udstillingen for os. Jørgen Bodilsen, han er jo også en kulturpersonlighed i Helsingør. Ved det, han er jo byrådsmedlem, og han er forfatter. Og han har lovet lige med nogle få ord at byde rigtig hjertelig velkommen. Velkommen. Nu er jeg jo ikke vant til at åbne kunstudstillingen. Det var første gang, at man skal jo lære noget nyt her i livet. Men jeg var da utroligt glad, da Mogens spurgte mig, om jeg havde lyst til at åbne denne her kunstudstilling for 2 glade malere. Og når man så ser på deres billeder, så kan man godt forstå, hvorfor de kalder sig glade malere. Det ville jo også lyde underligt, hvis man kaldte dem noget andet. 2 sure malere eller sådan et eller andet. Farverne illustrerer vel, at de sådan er 2 glade mennesker, og det er vel også nogle mennesker, vi har brug for i de her tider. Kom tættere på. I kom helt tættere på heroppe. Ja, ikke nu. Jo, så kommer den. Se, nu kommer der mere lyd på forhåbentlig. Og nu skal jeg ikke gentage mig selv, men jeg kan godt sige, at nogle af herude, jeg var en af dem, der var meget imod, at det her tidligere bibliotek blev lavet om til et kulturhus, og jeg håber, at man igen kan få genskabt en eller anden funktion af, at man kan låne og aflevere bøger herude. Kan alle høre nu? Altså hvis de ikke kunne høre noget lige før, så var det, jeg ikke sagde noget lige før. Men jeg synes, det er godt, at man har sådan nogle mennesker, der vil skabe et eller andet, og der er kreative mennesker, der gør noget godt her i verden, i stedet for alt muligt andet. Og jeg er en gammel ven af Mogens, nu kender jeg ikke Per så godt, men vi har været indkaldt som militærnægtere sammen, og når vi ser ud omkring i verden, så mangler der altså folk, der mener, at man ikke skal slås ret mange steder her i verden. Og jeg vil da også håbe, at der bliver mange flere kreative mennesker her i Helsingør, der laver noget forskelligt. Og det er jo mest oplevelsen af at lave det og skabe noget. Det er ligesom at skrive bøger, det er det sjove af at skrive dem. Det er mindre sjovt at prøve at få dem solgt. Så jeg vil da slutte af med at sige, at jeg håber, at I kommer til en anden kunstudstilling og laver nogle flere billeder. Og I er nogle kreative mennesker, og også I alle de andre, der er herude, garanteret også er kreative på en eller anden måde. Så jeg vil godt hermed erklære udstillingen for åben. Har I set, der ligger sådan nogle sangbøger her på bordet? Vi vil gerne have, at vi lige synger en sang sammen, inden man går rundt. Det skaber sådan en god stemning. Og Jan, han spiller musik til. Hørte I, hvad det var, han var begyndt at synge? Det er 193. Højskolesangbogen. Vi synger kun første vers. Til gengæld gentager vi det. En gang.
1, 2, 3, 4. Gammel ven skal vel forgå og gammel ven skal vel forgå med en dag så længe siden. De skønne ungdomsdage, en dag så er og fin. Så låne op for den dag, så længe siden. Vi tager den en gang til. Ja, gå rundt og kig og hygge.